Et tyggegummi er et tyggegummi er et tyggegummi. Men af og til møder man et tyggegummi, som ikke har lyst til at være et tyggegummi. Tag for eksempel Blå, som når han vil hurtigt frem, kaster sig ud foran ting, der kommer forbi i høj fart. Som for eksempel et hjul på en racercykel. Wii, au! Wii, au! Wii, au! Eller Rød, som gang på gang forgæves prøver at blive et rigtigt stykke mad. Dio mio, du er jo ikke engang bagdelen af en pepperoni. Og Grøn, som er overbevist om, at han skal være et insekt i haven. Det vil sige, lige indtil han rent faktisk møder et. Wow! Selvom hvert tyggegummi drager på forskellige eventyr og møder forskellige udfordringer, kommer de altid igennem det og lærer en vigtig lektie. Det er faktisk meget sejt at være et tyggegummi. For at få mere information om Blå, Rød og Grøns eventyr, gå ind på tyggegummieventyrk.dk.